hvis nu jeg mødte Dirch Passer, ja, jeg kan jo ikke gøre det i dag, men hvis jeg havde mødt Dirch Passer hernede på scenen, så ville jeg måske spørge ham om, hvordan, Dirch, hvordan holdt du styr på alle dine nerver, når du sådan skulle ind foran 2.000 mennesker? Du kan måske huske, jeg mødte dig jo en gang. Det var Tivolis koncertsal 1978. Du havde lige været inde, havde du, og som opvarmer, og publikum, de havde ligget flade grin. De havde kastet op hen over sæderne af grin over dig og dine fantastiske morsomheder. Så kom Bette Ole ind bagefter. Jeg har aldrig i mit liv været så nervøs. Jeg blev nødt til at sådan gå lidt rundt hele tiden, ellers kunne jeg simpelthen ikke styre mine ben. De gik som Espeløv. Så slog du mig på skulderen, da jeg kom ud i kulissen efter det meget, meget store bifald i gås øjne. Så sagde du til mig, ja, ja, det bliver bedre næste gang. Det at underholde, det at skulle kunne en masse replikker udenad hver eneste aften, og skal aflevere dem helst sådan publikum hulker og grin, det er stressende. Det er knap så stressende, hvis man bare skal sige replikkerne eller indføle replikkerne som i en dramatisk rolle eller en tragisk rolle. Det kræver ikke et lydeligt svar fra publikum, men det gør derimod farsen og komedien. Der skal ikke grines, når vitsen kommer. Ellers er det en fiasko. Men det er klart, ligesom når en skal holde en festtale osv., så lige søber lidt alkohol i sig, inden gæsterne kommer. Sådan er det, har det jo også været gængs, at skuespillere gør. Og ikke mindst farceskuespillere og revyskuespillere. Det er jo heller ingen hemmelighed, at den kære Dirch Passer, han havde et alt for stort forbrug af speciel whisky, har jeg ladt mig fortælle. Det går måske fint nok nogle år, men så indhenter alkoholismen dig, så lige pludselig er du hooked på det. Med det resultat, at du vågner op med nogle tømmermænd, ikke tømmermænd, med abstinenser af den anden verden. Den eneste måde, du kan redde det på, fordi du skal på arbejde om aftenen, den eneste måde, du kan redde det på, det er ved at spæde kroppen op med alkohol, således at så forsvinder abstinenserne. Og så er du alkoholiker. Ja, det her kunne godt være en maske til min næste hold, jeg begynder på nu. Måske. Det er ingen hemmelighed, at jeg for 12 dage siden fik min 18-års mønt. Så jeg var ædru i 18 år. Jeg var ved at dø af druk. Jeg drak som et svin, han havde sagt, i 70'erne, 80'erne, 90'erne. Jeg var igennem nogle forskellige store konsekvenser på grund af mit alkoholmisbrug. Altså det der med at være en offentlig person, det er jo vældig rart, hvis man har det godt. Sådan. Hvis jeg mødte Dirch herude nu om lidt, så vil jeg prøve på at få ham spolet tilbage til et rigtig levende menneske med tro på sig selv. Uden at skulle fylde sig med giftstoffer. Jeg har lært at tro på mig selv. Og jeg har lært, jamen herre Gud, jeg er jo ikke vor herre selv. Altså, jeg kan kun det, jeg kan. Så kan jeg ikke mere. Og hvis det ikke er nok, så må I lade være at komme og se på. Jeg kan kun det her. Det kan jeg til gengæld godt, synes jeg selv.